Hvor er det lange, sådan nogle nattevagter? Nej, det er okay. Andre gange sidder man ikke stille i 2 minutter. De vagter er helt klart sjovere. Tænk på, om jeg lige skulle tage en runde, se om der er ro på. Gør du det? Så sidder jeg bare her og keder mig ihjel imens. Droppet den første hjertestop, 37. Tag en akutbakke. Lidt hurtigt. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg hente nu? Jeg har trykket på hjertealarm. Hjertestop holder på vej. Sæt det i fint til. Undskyld, jeg har ikke prøvet det her før. Har du brugt hjertemassage før? Kun på en dukke. Jeg viser dig den eneste rigtige måde at gøre det på. Kom herover. Kom. Okay, så er du her. Så presser du bare til. Fuck dem, der brækker nogle ribben. Ja. Okay, nu lytter du rigtig godt efter. And so we are back. Fyld rytmen. From outer space. I just walked in to find you here with a sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I could have made you leave the key. But I had known for just 1 second you'll be back to bother me. Sing more. Walk out the door. I'm Whitman. Walk out the door. Just turn around now. Cause you're not welcome anymore. When you're the one who tried to hurt me. Your body ain't got crumbled. Ain't got laid. Hjertemassagen. Vi har en stødbar rytme. Der er oplades. Alle væk. Isen væk. Ja. Der stødes. Så instabil.